Skanderborg, hvis der skulle opstå et problem, er der redningsveste under sæderne? Ja. Sig noget for helvede. Jeg har dummet mig på Skanderborg Festival. Men jeg har aldrig fortrudt det. Da vi var der allerførste gang, så var det jo en gigantisk æresbevisning at få lov til at spille på så stor en festival. Det var i 2006. Sådan der. Vi var der faktisk i 5. Ja. Det var op på, det var en stor æresbevisning, at P3 havde fået mokset os ind på festivalen, for ja. De ville ikke have noget med os at gøre. Nej, men første gang vi var der, det var jo faktisk i 5, hvor vi spillede om på en container der lige ved indgangen. Ja. Og jeg havde aldrig nogensinde været på Skanderborg Festival før. Og jeg havde ingen idé om, hvad det var overhovedet. Men jeg har været stærkt forelsket i den lige siden, og jeg synes, det er sindssygt fedt at være der. Altså, det er jo også en af de der få festivaler, hvor vi faktisk kommer og bor i et telt et eller andet sted. Og det er kampfedt, altså. Telt Royal i Aarhus. Nogen har brug for deres morgenlige fodbad. Lad mig se de hænder, Skanderborg. Kom og tag min hånd, der ligger alle mine håb. Jeg har bakket af, og jeg gør det nok igen. Kom og tag min hånd, der ligger alle mine håb. Der er en enkelt anekdote, som er fra den 8.08, hvor vi spillede. Fordi der blev Anders gift. Det er rigtigt, ja. Og Anders havde en lille battle med vores daværende booker om, at hvis vi skulle spille den dag på Skanderborg, så skulle han sælge den til konen, så skulle han flyves fra København til Skanderborg, fordi i en helikopter. Det var faktisk vores bookers forslag. Ja, lige præcis. Det var en lokkemad. Så da dagen kom, et par dage før, så trak bookeren lidt land, for han fandt ud af, hvor dyrt det var at flyve Anders, men han havde solgt den til konen. Så gik Anders ind og sagde, ja, det kan godt være det der med helikopter. Så sagde hun, den eneste alternativ til en helikopter er en rumraket. Så de blev fløjet over standsmæssigt og ankom og spillede, og det var en fantastisk koncert. Og vi kom ud i Skanderborg-bussen. Ja, vi blev hentet af Skanderborg-bussen. Skanderborg Festival har en fantastisk bus, der er indrettet som en bøgeskrog. Med fadelsanlæg og barskab i. Det var fantastisk. Så vi tog en hel masse mennesker ud til en eller anden gård, hvor der var et græs, og så gemte os. Så kom Anders og Marianne der, og ned med helikopter. Og så blev der festet igennem, og så spillede vi koncert. I førte vores stiveste pus. Det var fandme fedt. Vi havde spillet på Skanderborg Bøgescenen sidste år, 2012. Der kom ud, der stod vores manager ude i siden af scenen. Han er glad for sådan finanser. Og der stod han ekstra grisk ud, da vi kom ud. Man kunne bare se øjnene lyste på. Ja, dollartegn. Det var fantastisk. Det var helt ude. Roskilde var fedt, men det her. Nordhavn Station. Publikum kan forvente, at nu har vi haft det. Vi har haft den der fantastiske, vi har haft flere fantastiske oplevelser på Skanderborg, og altså den der med den der P3-teltet, som og så bøgescenen, og nu er der altså ikke mere i den. Altså, nej, i år, det bliver sgu nok lidt sløj og sådan noget til. Jeg tror bare, vi kørte ned på rutinen. Ja, det kommer nok heller ikke. Det bliver ikke noget. Nej. Og vi vil også gerne hjem og sådan nogle ting, så det er... Det bliver genbrug. Ja. Men det bliver stort. Ja, og man skal i hvert fald holde sig 12 meter fra scenekanten. Hvis man er bange for blod. Ja. Og ild. Og i særdeleshed holde sig for ørerne. Det bliver sådan, at Kings of Leon, som er et band, som vi elsker og respekterer dybt, Men Kings of Leon... De spiller til efterfesten. Men Kings of Leon er efterfesten. Søndag, vi glæder os.